Ja, og i dag der har vi jo om den russiske zar, og det ved jeg, at det har I læst på. Yes, super. Ja, og hvor mange af jer kan så huske, at I har læst noget om døden af den russiske zarfamilie? Det er dejligt, at I alle sammen er så ivrige.